står her i Nørregade foran H.C. Ørsteds gamle adresse, hvor han opdagede elektromagnetismen i 1820. Det var den 21. april 1820. Huset eksisterer ikke mere, men der er sat et skilt op, hvor huset var. Det forsøg, han tilfældigvis opdagede, var, at når han havde et kompas stående, og der gik en strøm igennem en ledning, der var tæt på kompasset, så blev nålen påvirket. Helt præcis, hvad der var, han opdagede, var han ikke rigtig klar over, men han kunne i hvert fald se, at der var klar sammenhæng imellem, at når der løber en strøm igennem en ledning, så kommer der et magnetfelt omkring den her ledning. Han fandt ud af en masse ting, at den her magnetfelt, det kunne gå igennem porcelæn, det kunne gå igennem træ, det kunne gå igennem vand. Det var ligesom lige meget, hvad han puttede ind foran. Så gik det igennem. På måneder senere, i 21. juli 1820, der skrev han som pamflet på latin. Den er meget skæg at læse. Der er også en oversættelse her, der er til dansk. Og faktisk er en ret stor del af beskrivelsen går ud på at forklare, hvordan man laver et batteri. Så der skal man bruge 20 kasser, der måler 12 tommer, og så skal man putte nogle zinkplader og nogle kobberplader ned i. Og for at putte salpetersyre og svovlsyre ned i de her kar, så har man et batteri. Han skriver ikke mange volt der, fordi begrebet volt er ikke rigtig opfundet endnu, så derfor kan man forklare ret meget om, hvordan man laver det her batteri for at kunne lave forsøg. Men vi har købt batteri, som man jo bare gør nu om dagen, og så vil vi lave forsøget her foran Rune Sørensens gamle adresse.